Jeg har 2 børn på skolen. Emilia i børnehaveklassen og Jasmin i 6. klasse. For mig var det, da jeg skulle vælge skolen, eller det var ikke mit valg, min kone og jeg skulle vælge skolen sammen, der var der 3 ting, der var vigtige for os. Det ene, det var værdierne. Så var det, at der var et tæt og nært miljø. Og så var det faglighed. De 3 kan man ikke rigtig adskille, fordi i vores optik lige vigtige. Det, der motiverer mig ved at være lærer på Lygten Skole, er jo helt sikkert noget fagligt, men også, at vi på Lygten Skole beskæftiger os med andet end det faglige, nemlig hele mennesket. Hver morgen så beder vi sammen med eleverne, og jeg har også selv oplevet, at det kan gøre en rigtig stor forskel at bede sammen med eleverne. Altså vores børn, når de hører om et land i TV-avisen, hvis de hører om Nigeria eller Serbien eller noget, så kan de jo sætte ansigter på alle de lande. De kender jo nogen fra næsten alle lande i verden. I hvert fald de lande, man hører om i TV-avisen, der kender de nogen. Og de kender lidt til historien, og de ved lidt om, hvad for noget mad man spiser i Nigeria, eller hvordan det er at være fra Serbien. Det kunne godt gøres til et problem andre steder, men jeg oplever det virkelig som en styrke her.